Tak. Fedt, Brent. Flashbang. Grenade up. Bare flash. Throwing flashbang. Throwing flashbang. Bare flash. Incendiary. Wow. Jeg kan ikke lade sige en kamp. God runde. Ej, der er movie, drenge. Movie. Epic drop. Skal vi hedde det? Hold up. Give him shot. Ej, I snart også der. Er I dårlige? Ej, de er gode. Du er flot, når du griner. Hold da. Throwing a grenade. Grenade! Okay! Ikke i hovedet! Sygt, gutter! Må vi være med, eller hvad? Ja, ikke? Lad mig lige skyde hundre i det. Lad os da måle banan, så tønser det bare med.